Hej, jeg vil gerne vise dig, hvordan vores produkt virker. I den her kasse på venstre side kan du se, hvad for nogle integrationsmuligheder vi tilbyder. Det kan være for eksempel data pipelines eller bespoke services i OLTP, der giver jer mulighed til at integrere med alle systemer under hvad som helst konfigurationer. Det vil sige, det er muligt på grund af AI, der implementerer kode i baggrunden, så det vil sige, at I faktisk ikke behøver at være frygtet om, at jeres data bliver brugt, fordi vi benytter os af en privat model, som gør det muligt, at man kommunikerer sikkert med AI'en. Først og fremmest så vil brugeren beslutte sig på en integrationsmulighed, og derefter vælge en kanal, for eksempel en Visual Studio Code Extension, en app eller en chat. Så derefter så giver man strukturerede data eller billeder eller bare beskrivelser af, hvad der skal ske med til AI-processen, og som det sidste, så vil implementeringen ske på API-niveau eller direkte i workflow-systemet. Det kan lade sig gøre så hurtigt som i 5 minutter, og jeg går ud fra, at det her vil være en massiv tidsbesparelse for de folk, som arbejder med sådan nogle ting her, for eksempel dataingeniør eller softwareudvikler.